a doofy tillet, to the awesome. Snubbing lazy bosom, a dugan lazy proper. Den bliver pisset dyr med en del i mig for. Ned i bog, anden møder du en sød fyr. Han er ærlig og lidt særlig, for han har festet og studeret samtidig. Han siger, at det hele drejer sig om tre ting: hard work, pleasure og lidt venskaber. Er du træt af alle kedelige mennesker, så lad mig komme og være din hemmelige mentor. Jeg kan lære dig, hvor de gode læse steder er hen. Og jeg kan lære dig, hvilken fredagsbar du aldrig må glemme. Så lad mig komme og vær din mentor. Lad mig komme og vær din mentor. Velkommen til Aarhus Unia. Velkommen til nogle gode år.